Hvad hedder folkens? Skal vi spille lidt Xbox? Okay, jeg har lagt en video op for 2 timer siden. Jeg kommer nok til at spille på videoer med det. 3-4 måske dag. Og så laver jeg det til en playlist. Og så kan jeg bare se dem alle dem jeg har lavet. Jeg er ikke så god til det. Nu er jeg lidt stille, fordi jeg koncentrerer mig bang. Med det æg. Din spænd Marie. Gå væk. Gå da væk. Du kan bare få nogle kyllinger i dit hoved. Det fik jeg fail. Okay, nyt game. Okay, vi skal prøve at se, om vi kan lave en channel. Jeg kan komme i gang med den. Så vi det her på. Så vi det her. Vi skal bruge noget sten. Meget gerne være mindre sten. Vi skal se, om vi kan lave noget piston challenge. Her har vi ovn. Der er ikke mere sten og sådan noget. Nu plukker jeg så må det ind om lidt. Jeg skal lige se, om jeg kan klare den. Som jeg overhovedet kan klare min lille channel. Det går sådan, at nu må så er ligesom strøm, så bliver det lidt mere lyst. Så er det et map. Jeg ved ikke helt om jeg har min her, men skal se om vi kan få folk. Ej, vi skal ikke lave det. Det gør vi. Vi laver vi laver en trap channel. Fordi jeg bare lige har lyst til at lave en i dag. Tag dem der på. Tag dem der. Der er noget jern. Jo, der er noget der. En finish. Au. Lad mig dog være. Lad mig dog være, menneske. Ej, mamma mia. Okay, nu tonser vi bare med midt. Vi tonser med midt. Vi sparer nogle blokke, så tonser vi. Ingen blocks. Ikke blot. Men ingen blocks. Okay, blocks og træer. Okay. Vi skal ikke lave så drip channels alligevel. Vi tanser derudad.
Og så bare en anden, der har dude, der skotter min kanal. Tusind tak, fordi du godt kan lide den. Så sådan jeg er lidt ligeglad med min computer larmer. I kan bare sige, hvis det bliver sådan irritabelt i længden, at den larmer, fordi den producerer så meget. Den prøver at følge sådan med, fordi jeg ikke har fået slettet de videoer, jeg har lagt op, vist. Jeg tror, jeg tager det her game, og så runder jeg af. Okay, fedt. Et godt svær. Det der har vi stadig på. Og så... fuck! Jeg skal nok ikke give mig selv gift. Og regeneration på samme tid. Det er ikke en særlig god kombi. Så går vi... Det var det for den her gang. Jeg håber vi ses næste gang. I næste video. Husk at subscribe og like. Hvis I altså har lyst. Vi ses.